Peter, lad være med det. Det er farligt. Det... Oh. Er du okay? Peter havde altid drømt om en tur i ambulance, men han kunne ikke rigtig nyde det. På hospitalet besluttede Dr. Baker, at de måtte tage et røntgenbillede af Peters ben. Der er et lille brud. Vi må lægge benet i gips. Nu vil gipsen hjælpe dig med at holde benet i ro, så knoglen kan hele. Han hjalp også Peter med at klø der, hvor han ikke selv kunne nå. Hver dag blev Peter bedre til at køre i rullestolen, og hunden glædede sig til at besøge ham. Og så god morgen til dig, hunden. Og så var noget forandret. Og husk nu, brug krykkerne, træd ikke på gipsen, og vær nu en god lille abe og gravhund. På hospitalet havde de lært Peter at bruge krykkerne. Men han havde brug for øvelse. Meget snart var Peter lige så sikker på krykkerne, som han var på sine egne ben. Og så snart han var rigtig god... Godt nyt, hunden. Peter må godt støtte på gipsen nu. Peter viste hunden, hvordan det var ved at hele nu. Men gravhunde kan ikke læse røntgenbilleder. Hunden brød sig ikke om at være for langt væk fra lobbyen. Men Peter ville gerne ud og gå en tur. Og klatre lidt. Men det måtte han ikke. Hunden tog det meget alvorligt, når han havde lovet at holde øje med Peter. De gik en tur i parken hver dag, og Peter tegnede nogle flotte tegninger. Og hunden fandt ud af, at han godt kunne lide at ligge i græsset og gå stille og rolige ture sammen med Peter. Se, brudet er helet. Jamen hej. Peter var lykkelig over at være helt fri igen. Alt er normalt igen, kan jeg se. Så god som ny. Tak for al din hjælp, hunden. Så er du vist tilbage på arbejde i lobbyen sammen med mig. Peter ville så gerne have hunden med. Men han havde jo et job, han skulle passe. Peter tog alle sine venner med hjem, så han kunne være sammen med hunden. Og så var alt, som det plejede at være.